Hvad i alverden? Er du også gået over til Koranen? Det ved jeg ikke. Jeg har fået hukommelsestab. Hvad er der sket? Det kan jeg ikke huske. Jeg kan ikke huske, hvem jeg selv er. Kan du huske, hvem jeg er? Ja, du minder om hende der, Nana Muscori. Nej, det er ikke mig. Squash! Ja, det er det eneste, jeg kan huske. Jeg kan huske, jeg skulle have nogle af de der Tuborg squash. Du sagde det jo rigtigt. Hvad for noget? Ja, du sagde ikke squash. Jamen, det hedder det også squash. Via halsen og så squash. Du må have fået det gule snit, mand. Hvor mange squash skal du have? Det kan jeg ikke huske.